hedder Christian, jeg er 28 år, kommer fra Svangerup, træner her i CSA. Jeg har en vunden MMA-kamp og skal til min kamp nummer 2. Jeg træner her i CSA, fordi jeg godt kan lide sammenholdet. Jeg synes, det er nogle rigtig gode holdkammerater. Vi er gode til at støtte hinanden og få hinanden til at yde det bedste. Og jeg glæder mig til at kæmpe til Jeg synes, det er fedt, I kommer til Danmark. Jeg synes, det er fedt, vi får nogle store events på programmet, så alle de nye kæmpere som mig selv kan få chancen for at prøve det. Mit navn er Mark Tito. Jeg er 24 år gammel. Jeg skal kæmpe til ICE FC den 28. Jeg har 5 kampe, og jeg glæder mig rigtig meget til at komme ind i buret og vise, hvad jeg kan. Jeg har trænet i CSA i 3 år nu, og har kæmpet MMA i 3 år, og har nogle gode sparringspartnere. Søren og Danny og en masse gode, der presser mig hver dag. Så jeg er klar. Mit navn er Oliver, jeg er 25 år gammel, jeg kommer fra CSA, jeg skal kæmpe til ICE den 28. i mellemvægtsdivisionen. Det er min anden kamp. Vi er 5 gutter fra CSA, som skal kæmpe til ICE. Så efter 4 år har jeg været ude, bliver det her min anden kamp til ICE FC her i København. Det er første gang de kommer, så det bliver spændende at se, hvordan det går.